Hvad betyder det der på væggen? Det der, det er Tot. Det er skrivekunstens gud, nede i de der egyptiske guder. Han var jo godt klar over, at han skulle på, fordi han har noget med tarotkorten at gøre. Så skulle jeg have en modvægt til ham. Så skulle jeg have en kvinde. Så valgte jeg hende der Isis, for hun er hende, der står for klarsyn. Altså hun kører klarsyn og sådan noget. De der, det er visdommens øjne. De to der, det har de nede i Egypten. Og den ene øje, den er større end den anden, derfor er de sådan. Det er lotusblomster. Man brugte meget i det gamle Egypten til at male på deres malerier, så de skulle også på. Så har jeg evighedstegnen. Det er at tro på, at på livet, ikke? Og den her skarpe, det er jo tro på rekarnation. Ja, så har vi jo malet hende her, som månen har hun nu heroppe, så tænkte jeg, så laver vi en med solen her, så var de jo også i balance med hinanden. Og så tog vi slangerne rundt om, men dagen efter hun kom, så blev jeg enig med dem, så jeg skal så have en pyramide på, sagde jeg så. Så tegnede hun den der pyramide bagved. Men det viser sig, det der er så rigtig sjovt i det her, det er jo faktisk, at det her, det ligner jo faktisk det, som man har på apoteket og sådan noget. De har det tegn, det. Der var vi slet ikke, da vi lavede det her. Og det viser sig faktisk, at ifølge de der gamle guder i Egypten, så når de går i underverdenen, de to der, så bliver de til slanger. Det vidste vi så ikke lige, men det fandt vi så ud af bagefter. Og så sådan efterhånden, så kan man sige, så blev væggen, den blev mere. Det var ikke da vi stod og lavede det, der blev det bare lavet, men så efterhånden igennem årene, så ligesom om så har tingene haft en mening, hvorfor de er der.